Her hjemme Svend Production på YouTube. Subscribe kanalen. Play. Det er mit drop. Eventyret bringer os ind i Pangaea Park. Oh yeah. Ja, det er sådan et sted med en masse dyr. Og det er lidt, det er ikke et rigtig zoologisk have, men det er sådan et sted, hvor man ligesom kan komme ind rigtig meget og være tæt på dyrene. Ja, jamen det er det jo også lidt. Vi skal ind og røre og klappe nogle dyr. Hvad vil du gerne røre ved, Luna? Jeg vil bare gerne skildpadde, far. Hvad? Jeg vil bare gerne skildpadde. Du skal røre skildpadden? Og Luna skal røre krokodillen. Luna, vi har Stella med, vi har mor, vi har Hanne, så der er godt nok mange med. Kom nu, mor. Eventyr venter. Så kommer man simpelthen indenfor her, indgangspartiet. Der kan være skildpadder. Se der! Man kan godt bide ret hårdt sådan en skildpadde, så man skal være lidt forsigtig. Skal Stella prøve? Så er det Stellas tur. Det er måske... Der er også skildpadder. Hvor? Jeg kan også se det. Jeg tror faktisk, at det må du i hvert fald gerne. Derovre. Og der ligger de under varmelampe. Hej. Det er stort at se her. Og der er guldfisken. Og køjkarter. Ja, roligt. Man kan så også sige, at det er ja. Er der sindssygt! Hej! Hvad jeg siger? Ja. Fantastisk! Nu skal I høre, det her, tror jeg. Op med hænderne! Hvad er det, Stella? Ej, hvor var I dygtig, men der var ikke nogen, der råbte. Hvad siger du? Det er nemlig en slange. Hvad siger du? En kvælerslange. Det her er en blodpyton, men det er nemlig rigtigt en kvælerslange. Han har et par verdensrekorder. Det er verdens tykkeste slange i forhold til længde. Så er en nederen rekord at vinde. Men den har den altså. Vi har en skildpadde, der er 90 år gammel, ude i vores trumme. Den kan I se på vej ud. Mor! Er I sikre, at I hører det? Ja! Godt. Men nu har I selv bedt om det. Det, der sker, når han bider fast i rotten, det er, at han bider så hårdt, så han flækker den i to. I det, han bider, så bliver øjnene ud og hovedet på den, og alt andet ud af numsen. Så hårdt bider han, så der vil man altså ikke have sine fingre i klemme i munden på den her 4.000. Så der er 3.999 søstre. Der er eddermame ikke noget at sige til, de hedder nogen af der sejne unge engang med. Det her, det kan godt være lidt farligt, fordi her i kassen, der har en krokodil. Se, hvad der sker. Er I klar? Den er voksen, kan den sagtens slå mig ihjel. Den ser sgu ikke rigtig ud. Hallo, Luna, se derovre, de hvide fugle. Luna, ikke så vild. Det kan tyde måske. Se storkene deroppe. Derovre, de hvide storke. Kom, Stella. Se så popfuglen der. Ja, fint. Og se, der er nogle fine sorte fugle. Stella, se der. Kan du gå ind og klappe den? Ja, du rørte dig. Der er lige også en legeplads.
Nu skal vi finde mor. Må jeg så se dig klatre? Måske er det for svært. Måske er det for svært, Stella. Jamen, det er altså faktisk meget hyggeligt her. God stemning. Og så er det meget fedt, der er sådan noget musik. Giver lidt stemning her jo. Hov, der er en hemmelig skov her. Arh, sindssygt. Prøv lige at se nogle store dyr her. Der var skoven. Kan se det der. Og en flot påfugl lige bagved. Her er de her inde at få varme. Hvor man kan. Luna! Kom, Stella, vi går ind til dem. Ja, den er ikke flot? Det er jo påfuglen. Lad være med. Påfuglen bliver bange, Luna. Den er lige der. Vil du ikke klappe den? Se påfuglen. Vi skal altså ikke bare være på legeplads. Her er vi ude og besøge dyrene. Det er altså lidt anderledes her, man kan komme ind og røre og mærke dyrene. Er den fin? Do it again. Stella og Luna, I kan gå ind og låne. Tulle, de må ikke gå over til. Har du også bare den, Luna? Øj, den går for græs. Kunne godt lide. Det var modig, Stella. Har skjoldet hårdt, Stella? Ja, hun igen. Hun er altså lidt modig, hende Stella-bien der. Det kan være, det hjælper også til, at Luna bliver lidt mere modig. Jeg ser det. Den er ikke så stor, hva'? Stella, skal vi gå over til mor og de andre dyr? Det er en fornem fugl. Det er de der skide surikater. De er aldrig til at se. Det er nogle små, irriterende rovdyr. Ja, der sidder sgu ikke på vognen. Ja, ja. Ja, vi skal også ind i den der grotte senere, det er helt sikkert. Der bliver lidt uhyggeligt. Nu må vi lige se, hvad der sker. Det er en lille, men hyggelig park. Jeg kan se den, der sidder oven på bilen. Det er jo surikanten her. Skal du ikke have sko på? Ja, jeg kan bare hælde sandet ud, jo. Hvad sidder egentlig der? Prøv at se, Stella. Prøv at se den. Prøv at se den. Se, den er lige der. Prøv den at undersøge mellem sten. Er der noget, jeg kan spise her? Ja, ja, ja. Stella, kom nu ind til mor. Ej, nu skal vi ind, hvor der er reptiler, slanger og krybdyr. Er det en bitte slange der? Så har den guffet lidt på muset. Ja, der er to krokodiller, de ligger lige der, og ja, der er også en nede under vandet. Du vil gerne ind til krokodillerne? Ja. Det må man ikke. De har mange skarpe tænder.
at se herovre. Her er den kæmpe slange deroppe. Gul og hvid, det er næsten ligesom det heroppe. Jeg tror hovedet det er omme bagved her, så vi kan se. Hvad er det? Ja, det er en sno med meget flotte gule og sorte farver. Det er også en sno heroppe. Den er sådan lidt rødlige farver. Jeg synes, det er slange. Se, og I kan se fiskene nede herunder. Oj, det er jo næsten 2 meter lange krokodiller. Med meget skarpe tænder. Der er masser af dyr der her, og slanger. Virkelig mange slanger. Nej, vi har det hyggeligt også små fisk. Der er slet ikke nogen farve. Det fik jeg sagt på tænder. Det ligger bare i en kæmpe skole. En lille slange. Nogle af de der boer her, det er kæmpe store. Der har vi noget større, der ligger der. Vi har ule derinde. Han er jo måske en hund. Og den, der skal der altså ikke stikke fingrene ind. Fordi den har altså skarpe. Den skal ud. Det var savannehornet. Det er latterfugl. Hvad fanden der? Hvis vi er heldige, så nej. Hvis vi er heldige, så begynder den at sige noget. For det er sådan en af de der latterfugle. Nej, det var heksen. Der larmer lidt en gang imellem. Nu skal I bare høre. Kan den nok sige lidt om det? Oj, der sagde den der lige noget der. Ja, men først... Ej, se Stella, der er sådan en kæmpe gul en der. Nå, det var en dreng. Ja, der er nemlig en kæmpe hoppeborg og legeplads her bag, vi har vi lige fundet. Det skal vi også hen og kigge på. Og sumpbæver. Men Luna, eller Stella, hvad var det, I så lige før? Hvad var det, vi har? Hoppeborg, ja. Og den skal vi have mor op på. Og så kan vi komme ind og klappe strusser og... Piger, så er der lidt fri leg. Ud og leg. Ui. Prøv ikke at sko på, hvis I vil have op på den der, så skal I tage skoene af. Luna, jeg sidder lige derovre. En masse påfugl derovre på taget. Ja, den skal vi da over og se. Og lige der, se Luna. Der blev du lige for trækket, Luna. Ja. Det går vi helt tæt på. Nej, man kan se de smukke gear, der er på den. Det er påfuglefjer. Det er altså flot, den der. Så, det er også tre. Nu går vi hjem som familie. Der er nogen her, og der er en der. Ja. Luna. Hvad laver du, Luna?
Eller Emma. Emma er godt nok interesseret i telefonen her, hva'? Hvad fuck? Hvad gør den? Du kan se! Hov, du tager den. Det er til de andre. Hov. Nu er jeg sådan relativt sulten. Den har skarpe klør og hale og god til at klatre. Nu er det snart nogle andre styr på. Jeg tror, vi skal tage armen. Op til den. De er så fantastiske store landskildpadder. Men det er jo ikke den eneste skildpadde, der er. Der er også nogle andre skildpadder. Ej, se, der er sådan nogle kanguruer her. Hvor kom nogle af der kanguruer? Sådan nogle små nogle. Det er nogle wallaby. Stella, kan du se skiltet derovre? Så befinder vi os faktisk herinde hos nogle kænguruer. Wallaby-kænguruer, små kænguruer. Det er hyggeligt. Det er søde. Nu kan se den der rejse op, eller den der. Hov, der hoppede de, se. Det så altså skægt ud. Det ligner en kæmpe mus. Hanna, jeg får en lille bitte hjemme. Hanna, se. Hanna vil gerne have, at du går ned. Hanna, se. Ja, det er den forkerte vej. Det er dyr, der er derovre på den anden side. Legeplads derovre. Den er lidt mere besøgt nu. Nu er der nemlig solskin. Ja, de er da fine. Produktive. Ja, hvor er du dygtig. Alle gør det i sit eget tempo. Kan du ikke prøve at få den til? Se, der er også sådan nogle Stella, der er sådan nogle kaniner derinde. Kæmpestore. Thank you.
hold lige øje med brandnælderne og Hanna. Så er der kæmpe kæmpe. Kan vi lukke den med sådan et lille? Der kommer en rutsjende. Altså, hvorfor flytter du? Ja. Der kommer en rutsjende. Nu kan du godt rutsje. Nu er barnet blevet flyttet lige fra rutsjebanen. Dui! Luna, du må ikke bare rutsje, når der ikke er fri bane. Se, vi har fundet en hemmelig sti ned til ulvenes land. Nej, vi gør det ikke, vi gør det. Nej, du må ikke råbe af dyrene. Man må ikke råbe af de her flotte, lyserøde, mange flotte farver, ikke? Altså, lyserøde arer, skal vi høre. Så vandfalder det hele. Det var hyggeligt. Så er det ved at være det sidste. En hel dag her i Pangea-parken. En god dag i Pangea-parken. Nogle gange ikke altid det bedste vejr, men sådan er den danske sommer. Musikken kan vi ikke sige noget imod. Det er sgu fedt. Jeg mangler bare en margarita. Har du en god dag? Vil du gerne komme her igen i sådan en park her?